Så er det tidligt. Klokken er kun lidt over 8. Så men god fredag, god weekend. Så jeg vil ikke snakke så meget om alle de åndssmage penge, jo, men der er jo sådan en grund til, at man ikke kan gøre noget som helst i weekenden, fordi man ikke har penge til noget, jo. Så og sådan at jeg er på førtidspension, og jeg er fattig og har gæld. Så det er så grunden til, at jeg ikke kan gå ud og bruge 5.000 kroner her den her weekend. Eller tage en weekendrejse til Rom, eller så. Eller lave en øjne og gå ud og spise. Invitere nogle kvinder i byen og spise. Så det koster altså også mange tusind kroner. Så det var derfor. Men med mange penge, det er lidt nemmere ved at finde nogle damer, så du gider at være sammen med dem. Ikke fordi kvinder kun vælger mænd med penge, men det er lidt sjovt at være sammen med nogen, der bare kan gøre noget som helst. Ej, det er lidt sjovt at være sammen med en, der kan mere, end at bare sidde og slå hjemme i lejligheden. Så man kan også have det sjovt. Man kan også have det sjovt, selvom man også er lidt løn med penge. Man skal bare lige sådan tænke sig lidt om. Tænke sig lidt ekstra om. Så skal jeg have lige noget billigt legetøj, som en gummibåd og soppaddleboard og elløbehjul. Fedt, når man kan bruge også meget god det her. Og have en bitte bil også, så man kan komme rundt. Ja, så er det også en god idé. Og ikke kende en masse kvinder, der bare bruger ens penge også. Men det er en god idé, at jeg kan være sammen med nogle kvinder, som bruger løs af ens penge. Hvis man ikke har så mange penge, så har man så bare nogle... et eller andet, nogle kvinder, der går og bruger i løs af ens penge. Nej, jeg mener at have sådan en der... køb kone fra Thailand eller sådan noget, så man skal gå og betale flere tusind til hver måned, så... så sådan noget skal jeg altså ikke ud i. Jeg skal altså ikke have sådan en Thailand-kone, der jeg skal betale 5-10.000 kroner til hver måned. Så... men der er så mange af de mænd, der har penge og sådan noget, de er så nok ikke klar over, at den kvinde, de er sammen med, eller kæreste, de er måske nok er der, fordi de har de penge og sådan noget. Hvis de er blevet syge og ikke havde de ting, de havde, jamen så er de nok smuttet af fremme. Det er de nok ikke klar over, helt klar over. Når de er bliver syge og mister deres penge, og så de så smutter deres kvinde der. Finder en, der er sjov at være sammen med. En, der har nogle penge også. Så det er så derfor, fattige mænd har svært ved at finde kærester, koner og sådan noget. Man kan kalde det også tabermænd. Tabermænd, det er sådan gamle, fattige mænd, der er barnløse kvinder, gider at stifte familie med og børn og sådan noget. Så mig der, sådan på førtidspension og ingen opsparing og ingen penge og sådan noget. Så det er også sjovere at have penge, der er det, men det skal også være penge på en ordentlig måde. Det skal ikke være, fordi man er narkohandler eller laver et andet helt dybt kriminelt, jo. Så det skal også være en penge på en lidt ærlig måde. Men sådan at der er vist rigtig inden for
det der byggeribranche inden for håndværkerbranchen, det er vist et bundrøget med sort arbejde, meget af det. Og lov, jeg så noget med migrantarbejdere, der gik og arbejdede sort og sådan. Der er rigtig meget med sort penge, tror jeg, inden for byggebranchen, de kan jo unødt. Mænd, der gerne vil arbejde sort, jo alle de der entreprenører hedder sådan nogle, tror jeg. Der er sådan nogle byggeherrer, sådan nogle, der leder byggeprojekter, de kan udnytte der. Håndværkere på udlandet, der gerne vil arbejde sort, 150 kroner i timen. Og snyde dem for løn og noget. Så, men altså penge er penge og penge. Sidste ende er penge og penge. Så. Så der er så noget, men der er jo stor forskel, jo. Der er jo stor forskel på, hvilken liv man har, hvis man har 20.000, man kan bruge om måneden, eller 3.000. Der er jo kæmpe forskel. Bare, jeg også bare, hvis man har 3.000 om måneden og 10.000 om måneden. Ja, der er jo enorm forskel, jo. Men der er jo nogle mennesker, der bruger altså 50-100.000 om måneden. Hvis man skal ligge og rejse rundt med hotel og fly og sådan noget, så er der altså ikke nok for 10.000 om måneden. Det er så nok nærmere 10.000 om ugen, og så koster altså 1.000 kroner at sove på sådan et hotelværelse, så også plus flybillet. Og mad og taxa og sådan nogle ting. Så de bruger jo nærmest over 1.000 kroner om dagen. 1.000 kroner om dagen, det er altså 30.000. Altså ikke mange mennesker, der har 30.000 om måneden til at bruge. Og selv 30.000 kroner er altså ikke specielt meget. Man kan altså ikke ville lave et eller andet vildt jetset liv for 1.000 kroner om dagen. Med fly og... Jeg tænker ikke på privat jet og sådan noget, så er vi oppe i flere millioner og sådan. Men altså... Bare ved almindelige flybilletter med Ryanair og lave prisflyselskaber og lægge lidt hotel og sådan noget. Det kræver altså mange tusind kroner. Mange tusind kroner om ugen. Så der er mange, der har et liv, mange millioner har så et liv som mig. At de har lidt penge og sådan noget, og så kan de betale deres husleje og købe lidt billig mad i en eller anden discountbutik. De der hedder Netto, Lidl, Walmart og Dollars, vi hedder alle mulige. Lidl og Aldi og... I USA har de også nogle lavprisbutikskæder, hvor man kan få sit mad til en lavpris. Så, men så må man finde ud af, at der er noget lav. End at gå ud i weekenden og bruge en masse penge og sådan. Men der er ikke kun weekenden, der også resten af måneden, hvad man skal bruge og næste resten af året. Så der er rigtig mange ting, man kunne, hvis man havde nogle flere penge. Men altså, mennesker har ikke så mange penge. Så noget som her, de har måske lige til deres husleje og mad og så. Så får de råd så ud i sådan noget. Sådan noget gæld her. Jeg er ikke helt vågen nu, så jeg er bare så klog. Jeg giver en god fredag, god weekend. Jeg er bare så klog hele weekenden igen. Og vent på, at det bliver mandag, så. Så bliver klog hele næste uge. Og vent på, at det bliver fredag, så kommer der YouTube-penge. Og de skal så gemmes, for dem kan jeg heller ikke bruge, fordi der kommer... Masser af regninger, så. Jeg skal også betale det der, og restskat og sådan.